Det vandet kommer op her og kører rundt. Og oppe med et lille aquaponics system her. Hernede i bunden er der grus. Det er ganske almindelig akvariegrus, og så pyntesten oven på toppen af, for de holder simpelthen nok på fugten. Og så er der bare alt muligt grønt. Ingen jord overhovedet. Det er grus, helt skidtet. Man kan købe alt muligt lerværker af, der holder bedre på fugten. Men mit aquasystem her, det kører automatisk, så den fylder op med vand, tømmer den igen. For lige så snart det er sådan, at jeg slukker for pumpen igen, så render vandet ud. Det vil sige, at det stiger aldrig til højre, end lige hertil. Og så render det jo så bare ud af her. Der er altid lige den der bundslat vand der i. Og der løber jo så bare ganske almindeligt ud her. Det er et mini aquaponics system. Der skal simpelthen ikke mere til. That's it. Og så er en timer på. Her har jeg alle mine små frø. De ligger godt og grundigt her inde i ganske almindelige køkkenrullepapir med lidt væske på. Når de begynder at spire, så kommer de over i små poder. Nogle små potter som den her. Fyld op med grus. Stil ned i, så rødderne de lige kan holde indtil det andet. Og så er der ellers bare salathoved, porre, selleri, alt hvad du overhovedet kan få af grønt, og det vokser så vanvittigt hurtigt. Fordi det er alt pis og lort fra mine små guldfisk og maller, der er her, der ryger deroppe i. Og alle de nitrater, de går direkte i planterne her. Så det kører rundt her. Og jeg bruger faktisk ikke ret meget pumpeværk efter. Det kører de 2 dage nu det her, indtil det andet. Mere skal der virkelig ikke til.